Studiepraktik er normalt 2-3 dage, hvor man kommer ud og prøver studiet. Den bedste oplevelse ved at være i studiepraktik, det var det her med, at man fik lov til at være studerende, og man fik lov til at se, hvordan uddannelsen egentlig er, og hvordan den fungerer til hverdag, i stedet for bare at læse op på det på nettet. Normalt vil det være, at man følger noget undervisning. Det kan også være, at man har nogle specifikke opgaver, man laver. Nogle gange vil man også kalde nogen ind fra erhvervet. Altså sige, hvad kan det her ligesom munde ud i? Eller det kan være, at det er tidligere studerende, der kommer ind lige og fortæller, hvad de har brugt det til. Studiepraktik er ikke kun for dem, der går i sidste år på gymnasiet. Det er også for dem, der har sabbatår, eller nogen, der måske tænker, at de gerne vil prøve noget andet af, om de skal skifte studie eller ej. Når man er i studiepraktik, så får man ligesom lov til både at mærke og føle, hvordan det er på egen krop at være på den her uddannelse. Altså man får lov til at lave nogle af de ting, som de studerende gør til hverdag, men man får også samtidig en masse information om selve uddannelsen, hvordan den er bygget op, og man får lov til at snakke med de studerende og med underviserne og med alle på skolen.